gris. Gå sammen to og to eller flere. Den første spiller bestemmer, hvor der skydes fra. Hvis spilleren scorer, skal den næste spiller skyde fra samme position. Hvis den næste spiller brænder, får spilleren et G. Hvis en spiller brænder, må den næste spiller selv bestemme det næste sted, der skydes fra. Sådan fortsætter man, til en spiller har gris.